Bevidsthedskontrol. Hvad er det, vi gør her? Jo, det første jeg gør, når jeg finder en person, jeg mistænker, der er bevidstløs, det er, at jeg nærmer mig med klar og tydelig tale. Så jeg henvender mig til personen. Det kan være hallo eller Anne, hvis jeg kender vedkommende. Og så rusker jeg behersket, så vi sikrer os, det ikke er en lur. Således. Anne. Godt. Vedkommende er hermed ikke vågen, eller vågner ikke. Så det næste jeg gør, det er at kontrollere, om der er vejrtrækning. Det gør jeg ved at tage hovedet ned til, løfte op i hagen med 2 fingre og en flad hånd på panden. Ned til øret. Jeg ser efter, om brystet det hæver sig. Jeg lytter efter, om der er indånding. Og jeg føler på min kind, om der er udånding. Dette gør jeg i maksimalt 10 sekunder. Så frem der ikke er noget vejrtrækning, så vil jeg så ringe 112 og kalde efter hjælp. Hjælp! Hjælp! I håbet om, at der er nogen i bygningen, eller der hvor man skulle befinde sig, der kan komme og hjælpe en.